At være eller ikke være Percy. Det var en dejlig solskinsdag på øen Sodor. Lokomotiverne futtede og dampede. De klimpre klaprede hen ad skinnerne ned til Brentham Havn. Der var travlt nede på havnen. Crankys kasser knirkede, og Salty havde travlt med rangeringen, da Percy kom ned for at hente sine postvogne. Undskyld mig, Thomas. Undskyld mig, James. Jeg skal have hentet min vogne til tiden. Men Thomas og James flyttede sig ikke, så Percy kunne komme forbi. Så han prøvede igen. Undskyld mig. Hvis posten kommer for sent, er jeg ikke et meget nyttigt lokomotiv. I det samme kom Gordon buldrende ned på havnen. Flyt jer lidt! Ekspresstog på vej! Salty flyttede sig, så Gordon kunne komme forbi. Det så Percy. Bare jeg lød lige så højt som Gordon, så vil de alle sammen flytte sig for mig. Gordon hentede sine passagerer, og så tøffede han storsnudet videre. Flyt jer lige lidt! Ekspresstog på vej! Nu fløj der en idé op i Percys skorsten. Jeg vil lyde lige så højt som Gordon. Så må de andre lokomotiver der lægge mærke til mig, når jeg kommer forbi. Så Percy satte stemplerne i sving og fløjtede så højt han kunne. Flyt jer så lidt! Posttog på vej! Thomas og James blev meget overraskede. Splitte min skorsten. Stempler og skinner. Det er Percy. Og så skyndte de to lokomotiver sig ellers at flytte sig for Percy. Percy følte sig meget betydningsfuld, når han lød så højt. Den følelse kunne Percy godt lide. Nu vil jeg være ligesom Gordon. Og så tøffede Percy stolt afsted. Percy klaprede muntert afsted. Det er et skægt at være Gordon. Man bliver modig som få. Jeg vil gøre, hvad jeg har lyst til. Ikke kun det, jeg må. I det samme fik Percy øje på Toby foran sig på skinnerne. Toby dampede langsomt afsted, så Percy blev også nødt til at dampe helt langsomt. Men det havde han ikke lyst til. Så der dampede en idé ned i hans stempler. Flyt dig så lidt! Posttog på vej! Toby blev så forskrækket, at han med en rysten og skælven gik helt i stå. Men han flyttede sig ikke, så Percy kunne komme forbi. Goddag, Percy.